Det er en frygtelig historie, sagde en høne, og det om i den kant af byen, hvor historien ikke var passeret. Det er en frygtelig historie i hønsehuset. Jeg tør ikke sove alene i nat. Det er godt, at vi er mange sammen på hjalet. Og så fortalte hun, så at fjerne rejste sig på de andre høns, og hanen lod kammen falde. Det er ganske vist. Men vi vil begynde med begyndelsen. Og den var i den anden kant af byen i et hønsehus. Solen gik ned, og hønsene fløj op. En af dem, hun var hvidfjeret og lavbenet, lagde sine reglementerede æg og var som høne respektabel i alle måder. I det hun kom til Jals, pillede hun sig med næbet, og så faldt der en lille fjer af hende. Der gik den, sagde hun. Jo mere jeg piller mig, des dejligere bliver jeg nok. Og det var nu sagt i munterhed, for hun var det muntre sind mellem de høns. I øvrigt, som sagt, meget respektabel. Og så sov hun. Mørkt var det rundt om. Høne sad ved høne, og den, som sad hende nærmest, sov ikke. Hun hørte, og hun hørte ikke, som man jo skal i denne verden for at leve i sin gode rolighed. Men sin anden naboerske måtte hun dog sige det. Hørte du, hvad her blev sagt? Jeg nævner ingen, men der er en høne, som vil plukke sig for at se godt ud. Var jeg hane, jeg ville foragte hende. Og lige ovenover hønsene sad ulen med ulemand og ulebørn. De havde skarpe ører i den familie. De hørte hvert ord, som nabohønen sagde, og de rullede med øjnene, og ulemor viftede med vingerne. Hør bare ikke efter. Men jeg hørte sagtens, hvad der blev sagt. Jeg hørte det med mine egne ører, og man skal høre meget, før de falder af. Det er en af hønsene, som i den grad har glemt, hvad der skikker sig en høne, at hun sidder og piller alle fjerne af sig, og lader hanen se på det. Prenez garde aux enfants, sagde ulefar. Det er ikke noget for børnene. Jeg vil dog fortælle genbo Ule, det er sådan en agtværdig ule i omgang. Og så fløj mutter. Tudede de begge to, og det lige ned i genboens dueslag til duerne. Har I hørt det? Har I hørt det? Der er en høne, som har plukket alle fjerne af sig for hanens skyld. Hun fryser ihjel, om hun ikke er det. Hvor, kurrede duerne. I genboens gård. Jeg har så godt som selv set det. Det er næsten en upassende historie at fortælle, men det er ganske vist. Tror, hvert evige ord, sagde duerne og kurrede ned til deres hønsegård. Der er en høne, ja, der er samme, der siger, der er to, som har plukket alle fjerne af sig for ikke at se ud som de andre, og således vække hanens opmærksomhed. Det er et voveligt spil. Man kan forkøle sig og dø af feber. Og de er døde, begge to. Vågn op, galede hanen og fløj op på plankeværket. Søvnen sad ham endnu i øjnene, men han galede alligevel. Der er 3 høns døde af ulykkelig kærlighed til en hane. De har plukket alle fjerne af sig. Det er en fæl historie. Jeg vil ikke beholde den. Lad gå videre. Lad gå videre, pep flagermusen, og hønsene klukkede, og hanerne galede. Lad gå videre. Og så for historien fra hønsehus til hønsehus, og til sidst tilbage til stedet, hvorfra den egentlig var gået ud. Der er 5 høns, som alle har plukket fjerne af sig, for at vise, hvem af dem, der var blevet magrest af kærestesorg til hanen. Og så hakkede de ved andre til blods, og faldt døde ned, til skam og skændsel for deres familie, og til stort tab for ejeren. Og hønen, som havde mistet den løse lille fjer, kendte naturligvis ikke sin egen historie igen, og da hun var en respektabel høne, så sagde hun, jeg foragter de høns. Men der er flere af det slags. Slikt skal man ikke fortie, og jeg vil gøre mit til, at den historie kan komme i avisen, så går den landet over,
Det har de høns fortjent, og familien med. Og det kom i avisen, og det blev trykt, og det er ganske vist. En lille fjer kan nok blive til 5 høns.